Hej, jeg vil gerne forsøge at redegøre for to af Big Bang-teoriens søjler, nemlig den anden søjle om Big Bang og fysikken, og den tredje søjle om urstoffets sammensætning. Ifølge Big Bang-teorien er universet opstået for ca. 13,7 milliarder år siden. På dette tidspunkt var temperaturen over 10^27 Kelvin. Efterhånden som universet har udvidet sig, er temperaturen faldet til de 2,725 Kelvin, det er i dag. I starten af universets levetid var det meste stråling med meget høj energi. Når to gammastrålekvanter mødtes, kunne de omdannes til partikler, f.eks. en elektron og en positron, som vi ser heroppe ved pardannelse. Den modsatte proces er annihilation, hvor en partikel og dennes antipartikel mødes og udslettes ved dannelse af to strålingskvanter. I starten af universets levetid bestod der kun én kraft og så de her elementarpartikler. Denne ene kraft udviklede sig til de 4 vekselvirkninger på under 1 sekund. På den her figur, der kan vi se kraftens udvikling. På venstre side har vi tiden efter Big Bang, og på højre side har vi temperaturen af universet. Efter blot 10⁻43 sekund, der udskilles gravitationen. Derefter, efter 10⁻35 sekund, der udskilles den stærke kraft, og til sidst, efter 10⁻12 sekund, der udskilles den svage kraft. Den stærke kraft medfører muligheden for at forbinde kvarkerne til nuklider. Den stadig meget høje temperatur betyder dog, at de her nyskabte nuklider, de straks vil slås i stykker. Først efter ca. 200 sekunder er temperaturen så lav, at en heliumkerne kan eksistere. Universet består herefter af en blanding af fotoner, elektroner, protoner og heliumkerner. Universet nedkøles og udvides derefter i 100.000 år, før der sker afgørende nyt, nemlig ved temperaturen 3000 Kelvin, hvor helium og protoner kan indfange og fastholde elektroner. Hermed er urstoffet dannet. Urstoffet består af 76% hydrogen og 24% helium. Denne kombination af stofferne kan forklares ud fra Big Bang-teorien. Den stærke kraft bandt jo kvarker sammen til neutroner og protoner. Disse vekselvirkes dog hele tiden mellem hinanden. Ved meget høje temperaturer vil der være lige mange protoner og neutroner, men i takt med, at temperaturen falder, forskydes ligevægten, så der bliver flest protoner. Når ligevægten har indstillet sig, er der 88% protoner og 12% neutroner. Af en sammensætning på 100 nukleoner af urstoffets sammensætning dannes, der har man så 88 protoner og 12 neutroner. Heraf dannes 6 heliumkerner, som vi ser hernede, 6 heliumkerner, og de sidste 76 er hydrogenkerner. Da nukleonerne har cirka den samme masse, får vi derfor 24% helium og 76% hydrogen.